skal i det her indslag se på budgetkontrol, og vi er særligt gået i dybden med den direkte aktivitetsbudgettering. Den direkte aktivitetsbudgettering bliver anvendt af virksomheder, som kun producerer eller forhandler et få antal af varer. Vi har i det her indslag valgt at fokusere på Vogns AS. Vi skal ind og se på nettoomsætning, variable omkostninger, for at finde ud af dækningsbidraget, og til sidst ind og se på dækningsgraden. Som det kan ses i budgettet, er der budgetteret en nettoomsætning på 900.000. Men i regnskabet er det altså blevet på 9.120. Det er en afvigelse på 120. Som det kan ses, er de variable omkostninger blevet budgetteret til 4.500. Men i regnskabet er de altså på 4.890. Det er en afvigelse på minus 390 kroner. Bedre træk den budgetterede nettoomsætning og den budgetterede variable omkostning fra, får vi altså et resultat og et dækningsbidrag på 4.500. I regnskabet er det dog noget anderledes. Når vi trækker tallene fra hinanden, bliver det altså kun på 4.230. Det er en afvigelse af dækningsbidraget fra regnskabet sammenlignet med budgetteret. Det trukket fra hinanden er det altså en afvigelse 270. Samlet set så er det altså en afvigelse på 6%. Det er altså et negativt resultat for virksomheden. Som det kan ses, så er det altså i nettoomsætningen, at regnskabet det er blevet større end det budgetterede. Men samtidig så er de variable omkostninger i regnskabet altså blevet noget højere end det budgetterede. Yes. Hvis vi går ned og kigger i dækningsgraden, kan vi altså se, at den budgetterede er på 50%. Det vil altså sige, at dækningsbidraget er 50% af nettoomsætningen. Men over i regnskabet kan vi altså se, at den er på 46,4%, hvilket altså vil sige, at dækningsbidraget kun er 46,4% af nettoomsætningen. Det påvirker altså negativt virksomhedens resultat. Det vil altså sige, at det er en afvigelse på minus 3,6 procentpoint. Hvad kan det skyldes? Det kan skyldes, at afsætningen den er gået opad. Men det kan altså ske, at salgspriserne er blevet forhøjet, og så er afsætningen blevet lavere. Det kan vi ikke se, fordi vi ikke har tallene fra resultatet, men det er de forudsætninger, der er. Vi kan også se, at de variable omkostninger er altså højere end budgetteret. Det hænger muligvis direkte sammen med nettoomsætningen, der også er blevet forhøjet. Det kan altså skyldes, at de variable omkostninger er større, end der var budgetteret per enhed. Ja. Det her er jo altså selvfølgelig kun et af de punkter, som vi kan se. Det kunne også have været andre ting. Det kunne fx være indkøbsprisen for at købe råvarer. Det kunne være timeløn for arbejdskraften. Det kunne være forbruget af råvarer og arbejdstid per enhed. Det kunne også være de variable salgsomkostninger, altså salgsfremmende omkostninger, salgsproduktion osv. Men det her det er jo selvfølgelig kun et eksempel, og Vogns AS er selvfølgelig også kun fiktivt.